Hej Lego-fans, Helve her. Jeg synes, at jeg vil komme med en opdatering på, hvordan det går med Lego-byen. Der er sket en del, siden vi var inde og kigge på den sidst. Sporvognen, der kører her, den har fået en lidt større strækning at køre på. Vi har fået alle husene omplaceret. Her har vi billedet ned igennem hovedgaden. Som det ser ud i dag. Der har vi en række huse her omme foran her. Og så selvfølgelig den store Ghostbusters bygning. Som jeg har haft mine kvaler med. Eftersom den er halvanden plade lang. Så er den ikke så nem at placere som resten af husene. Det er Market Street herovre også. Men den er noget nemmere. Den skal ikke have noget ude igennem siden eller inden, som den der skal. Og så er der også kommet en lille lastbil her. Med en Mærsk container. Det er fordi, vi har fået et nyt tog også. Det skal vi lige prøve at se. Det står lige hernede bagved. Vikinglandsbyen. Der har vi fået en stor Mærsk-trækker med to containervogne til. Og så er vi ved at lave en bro, som desværre ikke er kommet længere end dertil. Fordi vi løber tør for klodser, der skal bruges til en. Og det er lokoføren nok ikke helt tilfreds med, for han kan ikke rigtig komme hjem til fyraften. Men vi har også fået bygget noget mere siden sidst. Vi har nemlig fået alle de her figurer her lagt til byen. Og det kommer jo alle sammen fra det sæt, der står her. The Daily Bugle. Ellers bare kan der være med sprogspil så meget, at man kan udtale det ordentligt. Og den skal vi have placeret over i byen. Så fik vi rokeret lidt rundt på bygningerne. Der var også lille problembarn herovre, det fik vi på plads. Vi har rykket hele byen en halv plade frem. Så vi kan få Ghostbusters bygningen på plads. Og ved siden af den, der er Daily Bugle så kommet. Og som I kan se, så er kampen allerede i fuld gang. Med Doc Ock. Spider-Man. Alternativ Spider-Man, vi har der. Venom, han er at finde hernede i bunden hernede. Daredevil. Sandman, der er ved at kravle op i jorden. Og så selvfølgelig den sure redaktør. Det er Jermot Jensen. Det sagde jeg forkert, men det må vi lære at leve med. Vi har The Punisher, som er mok over på den anden side af gaden. Felicity har, som sædvanligt, ikke kunne holde fingrene for sig selv. Og der er jo en bank, og i en bank der må der være juveler. Så må lige være på besøg og stjæle en lille juvel der. Og så er en Spider-Man mere, der er også gået i gang med at skyde. Så det var sådan set lige, hvad jeg havde at byde på i dag. Lige inden vi slutter for i dag, så skal jeg lige finde ud af, hvad den næste bygning skal være over til byen. Om det skal være Diagon Alley, Parisian Restaurant, Hocus Pocus, og det er jo snart ved at være Halloween, så den er sådan set meget aktuel, jo. Så er der biografen, boghandlen,
Jets Club og Smedien. Og selvfølgelig er Eldorado for det. Hvis du har en idé om, hvad jeg skal lave til næste gang, smid endelig en kommentar. Også hvis du har noget andet noget at sige omkring det, jeg laver. Bare send mig en kommentar. Kan jeg godt? Hej hej.